Claudis videoblog om et store idol, Dick Kejsø. Ja, goddag og velkommen til min anden videoblog, der skal handle om et store idol, Dick Kejsø. Til dem, der gerne lige vil se, hvor Dick Kejsø bor, så er det altså derinde nu. Det er derinde. Jeg ved ikke, om man kan sige, at jeg ligger på lur, men jeg sidder i hvert fald lige og venter på, at Dick han skal komme hjem. Nej, så har jeg jo lige taget sådan et videobånd med Krummerne med, som jeg selv fik, da jeg var 11 år. Så ja, som Krumme jo selv synger, så er det jo svært at være 11 år. Så det var en Dick bor på det her. Kan man se der? Skovvej. Og det her herovre, det er så hans hus. Det er så hans hus, det her. Det er Dicks podcast, det her. Det er Dicks podcast. Og det kan godt være, at I sidder derude og siger, at han ikke har tænkt sig at komme eller noget som helst. Men det gider jeg simpelthen ikke at høre på, fordi når man er så kendt som Dick han er, så er det nok lidt svært altid at være til tiden. Så er det så derinde. Så er det så derinde, han bor. Synes jeg hører et eller andet. Er det Dick, der kommer? Det er Dick, der kommer der. Det er Dick. Det er Dick. Det var det Kejsø, som jeg sagde. Så passer det ikke, hvad I sagde. Han kommer alligevel. Hej Dick. Hej Dick, gamle Jas. Er det ikke også rigtigt, du har været med i rigtig mange gode gamle danske film, Dick? Jo, det har jeg. Er det ikke også rigtigt, du har som den eneste har været med i alle Krummefilmene? Jo, det har vi nok. Helt tilbage fra den første? Det tror jeg nok, jeg har. Ja. Er det ikke også rigtigt, at du har spillet politiassistent Holm i Olsenbanden meget bedre, end Ole Ernst skulle gøre det? Det er muligt, det skal jeg kunne sige. Kan I ikke lige få det til at skrive på den her? Bare lige sådan en autograf der, simpelthen en underskrift der med dine egne hænder. Og de der hænder der. Så. Det er lige præcis sådan, der jeg gerne vil have det, Dick. Ja. Også en på min mave, tak. Ja, nu vil du være nok. Lige en på min mave, ja, det er godt. Nu synes jeg, du skal gå. Ja. Tak for nu. Ja, Dick. Dick, er det ikke også rigtigt, at du har både været med i den første julefrokosten-film, og så også den sidste her? Ja, jo, nu synes jeg, du skal gå hjem. Ja, og Dick, er det ikke også rigtigt, at du er en af de bedste skuespillere, som aldrig nogensinde har fået en Oscar før, men som burde have fået det? Så hvis der var nogen, der lige så det der var lige autograf på Krummefilmene her, som jeg har fået, da jeg var 11 år. Det er svært at være 11 år. Ikke, Dick? Det er svært at være 11 år. Det er nok den bedste dag i mit liv, det her. Det er nok den bedste dag i mit liv. Jeg er nødt til lige at sætte mig ned en gang. Så skal jeg altså lige love for, at der var nogen af I lige fik syn for sagen derude, da jeg der ikke troede, at jeg var venner med Dick Kejsø, men det kunne jeg da se. Det kunne jeg da selv se der, og der fik jeg da syn for sagen. Men der skal jeg ikke gå og tro, at alle nu kan blive venner med Dick Kejsø, fordi det er han slet ikke tid til. Han er en meget travl person. Er det ikke også rigtigt, Dick? Der er kun plads til Claudi. Ikke, Dick? Ja. Så det er rigtig godt i hvert fald. Ja.